Kommunernes arbejde med tidlig og forebyggende indsats for udsatte børn og unge er komplekst. Det kan omfatte mange aktører på tværs af de tre områder, myndighedsområdet, udførområdet og almenområdet. Det tværfaglige samarbejde er vigtigt i forhold til at foretage en helhedsorienteret vurdering af barnet, den unge eller familiens behov. En systematisk tværfaglig belysning, der inddrager alle relevante faggrupper, er vigtig, både når man iværksætter tidlig forebyggende indsatser, børnefaglige undersøgelser og som kontinuerlig faktor igennem et forløb. Myndighedsområdet er en af de centrale aktører i at arbejde med at omstille indsatsen til at være tidligere og forebyggende. Socialrådgiver på myndighedsområdet skal omstille sig til en forebyggende praksis ved blandt andet at sætte tidligt ind i problemudviklingen og tænke forebyggelse ind i alle led af sagsbehandlingen. Udførområdet er en forudsætning for, at en kommune kan sætte ind på det rette tidspunkt med den rette indsats for barnet, den unge eller familien. Her skal man have en bred vifte af indsatser og kompetencer med tilstrækkelig kapacitet, der understøtter hverdagslivets rammer og barnets eller den unges udvikling. Almenområdet har en vigtig rolle i at understøtte og fastholde hverdagslivet for børn og unge i udsatte positioner. Området omfatter sundhedsplejen, dagtilbud, tandpleje, skoler, fritidsklubber, pædagogisk-psykologisk rådgivning, ungdommens uddannelsesvejledning, SSP-samarbejdet og ungdomsuddannelsesinstitutionerne. Størstedelen af børn og unge er tilknyttet almenområdet, og det er der, de skal trives til hverdag. Det er også fagpersonerne på almenområdet, der har kontakten til børnene og de unge i dagligdagen. Derfor skal de have kompetencerne til at genkende tidlige tegn på mistrivsel og vide, hvordan de skal reagere på dem. Derudover skal almenområdet kende til og understøtte de indsatser, som eventuelt sættes i værk over for børn og unge i specialiseret regi. Samarbejde og koordinering er afgørende, fordi det kræver en fælles praksis at sætte tidligere ind med den rette indsats. Det forudsætter et tæt samspil mellem almenområdet, myndighedsområdet og udførområdet. Skal en forebyggende indsats virke, skal den være af høj kvalitet, og den skal give mening både for barnet, den unge og for familien. Derfor skal alle parter være systematisk involveret i at sætte ind med en helhedsorienteret indsats og en koordineret indsats.